Har du nogensinde hørt om B-SUV-segmentet? Nej. Det er næsten lige så dumt, som det lyder. Men det er altså segmentet for små, højbenede biler. Og Toyota har nu en model, der kan konkurrere med de andre, mener de selv. Faktisk så har de meget store forventninger til den her bil. Toyota Yaris Cross. Det er Spidersport-udgaven af den almindelige, men meget populære Yaris. Det betyder, at den har samme platform og også i princippet samme drivlinje, men der snakker vi om lidt. Så det vil sige, at der er så lige langt herfra mellem de to hjul. Det er det, der giver plads inde på bagsædet. Det kigger vi også på om lidt. Men den er altså blevet 24 cm længere. Og det er en god ting, fordi det betyder, at bagagerummet er blevet stort. Og det er faktisk blevet ret stort. 397 liter er der plads til herinde, som er rimelig godt. Det er bedre end Toyota egen CHR, og også bedre end for eksempel en Golf. Men altså, det her det er den fjulstrukne udgave, og det tager lidt af pladsen herom. Så er det gjort sådan noget smart noget med, at den her, som jo hattehylde her, som jo altid er til besvær, hvis man for eksempel har en hund, ligesom jeg har, fordi så kan han jo ikke sidde ned under den. Men den her, jeg ved sgu ikke, om jeg kan gøre det samtidig med at filme. Den kan altså folde sammen, ligesom sådan et pop-up-telt. Skidesmart, ikke? Så kan man bare smide den ind bag. Nu lægger vi den lige her. Men altså, grundlæggende er det jo en Yaris også indenfor, og det betyder, at bagage- eller bagsædepladsen her, den er altså ikke særlig imponerende. Nu sidder jeg her. Det går lige i loftshøjden, men der er ikke meget plads til mine små ben her. Men fordi det er en lille crossover, så har den faktisk fjulstræk, eller den kan i hvert fald fås med fjulstræk. Herom bagved, der sidder nemlig en lille elmotor med ganske få hestekræfter, men altså nok til, at Toyota kan bryste sig af at være den eneste i den her klasse B-SUV-segmentet, som har fjulstræk. Det koster 35.000 ekstra, men den har stadigvæk i alt 116 heste. Der findes selvfølgelig også en forholdstrukken udgave, som bare har den almindelige 1,5 liters 3-cylindret benzinmotor og så en elmotor, som tilsammen har 116 heste, og det har fjulstrækkeren her altså også. Der er både gode og dårlige ting ved den. Den er generelt ret velkørende, og den fjulstrukne udgave er faktisk måske endnu mere velkørende end den almindelige. Det skyldes, at den har et lidt mere avanceret baghjulsophæng, et multilink-ophæng, hvorimod den anden den har et torsions affedring. Jeg skal nok lade være med at kede jer mere med detaljerne, men det betyder, at baghjulsophænget er lidt mere avanceret, og fordi den lige har den der lille elmotor ekstra, så er der lidt mere skub, når du skal fra land, og det betyder, at der er lidt mindre motorstøj, når du kører, bare sådan helt almindeligt til hverdag. Fordi det er en af udfordringerne ved alle Yaris-modellerne, det er, at de har det her CVT-gear, som gør, at den ryger lidt op i omdrejninger, når den skal bestille noget. Der er relativt meget støj i den, både for undervognen, altså det vil sige dæk og vejstøj, men også for motoren, specielt når du skal køre på motorvej. Det er ikke rigtig slemt, det er heller ikke rigtig godt. En anden ting, som også er irriterende ved den, det er det her. Altså, jeg tror ikke, der findes et hårdere materiale på hele jordkloden. Og det er lige der, hvor din albu skal sidde hele dagen lang. Men Yaris er faktisk ret veludstyret, og startprisen den er 225.000 for en sådan ret fin kabine. Hvor du får selvfølgelig ikke alt det her udstyr, men du får blandt andet klimaanlæg og adaptiv fartpilot og LED-forlygter. Det her, det er Adventure, hedder den. Så den koster lige 300.000, og når du så skal have fjulstræk på også, så koster den så 335.000. Det er immer væk en slags penge, men du kan også nøjes med mindre. Og som sagt, så starter den med 225.000, og det er et ret godt bud i en klasse, hvor den skal kæmpe med f.eks. Volkswagen T-Cross. Jeg synes, det er et spændende alternativ, og også fedt, at den rent faktisk har fjulstræk. Toyotas hybridsystem er ret velfungerende, og i hvert fald økonomisk. Jeg kan godt forstå, at Toyota forventer så meget af den. Den skal nok blive flået væk.